Hej, jeg vil i dag prøve at vise jer hvordan man bruger Content Aware Fill i Photoshop. Og det vil jeg gøre, fordi at der er mange billeder, hvor man ser, at der er små dele af billedet, som man egentlig gerne vil undvære. Så det man kan gøre, for eksempel sådan en stykke citron, der ligger midt ude på fliserne, den vil man for eksempel gerne have væk fra et billede, der ellers er meget flot. Så det man kan gøre, det er, at man starter med at lave et omrids om det, man gerne vil fjerne. Og det behøver ikke at være specielt skarpt eller noget som helst rundt om. Det klarer computeren som regel helt fint, uden at det behøver at være helt så tæt. Som her, der har jeg jo markeret temmelig meget mere end selve citronen. Men det man så gør, det er, at man højreklikker på det, man har selected der. Og så trykker på Fill. Og så heroppe under Use, der vælger man Content Aware. Og så trykker man OK. Og så fjerner den det helt af sig selv. Meget simpelt i virkeligheden. Og nu kan man se, det var et meget lille stykke, der blev taget der. Man kan sagtens gøre det på større arealer også af billedet. Vi prøver at tage noget mere her, for eksempel. Alt det skrald, der ligger herude. Det man så kan gøre, det er, når man laver sin markering, det er, hvis man holder Alt-knappen nede, så kan man fjerne det, man har markeret igen. Som for eksempel her, der er der noget flise, som der ikke er noget skrald på. Så kan man holde Alt nede, og så kan man fjerne det, man har markeret igen. Så vi prøver at fjerne det her igen. Og det var lige lidt for meget der. Trykker vi på Fill. Trykker OK. Og så forsvinder det. Og den gør det sådan set meget godt. Og hvis vi prøver at trykke på Deselect. Det ligner jo næsten at det er, som billedet skal være.